Vi kender nok alle sammen det store sommerproblem, at vi vil lægge os ud i solen på græsset og læse spændende bøger. Men den eneste måde, vi kan køle vores glohede korpus i den infernalske varme, er ved hjælp af en lunken sodavand fra tasken. Som altid kommer de gode råd sandsynligvis fra videnskaben. Og ellers har man måske en ven, som der er god til at bygge underlige maskiner, der kan hjælpe en med at bygge en metode at køle sin sodavand ned. Goddag. Jeg har taget lunken sodavand med til dig. Ej, tusind tak. Det var dog slet ikke noget, jeg kunne bruge. Den skulle være kold. Det var faktisk ikke dumt. Jeg har klatret 35 meter op med handskerne. Det er jo fuldstændig sindssygt. Når vi snakker om fysik, så handler det med at køle ting ned om at flytte varmen fra objektet til et andet sted. Køleskabet gør det på den måde, at man bruger noget strøm til at flytte varmen fra indeskabet til om bagvedskabet. Men vi kan også godt gøre det på andre måder. For eksempel når det handler om våde ting, der tørrer. Okay, så altså jeg skal bare dyppe den her i vandet. Våd klud. Bup. Og så bare rundt om en sodavand. Og det bliver den simpelthen kold af? Ja, kluden den er våd, og luften den er tør. Og derfor vil det vand, der sidder inde i kluden, gerne ud i luften. Ja, og så sådan fordampe. Det vil gerne fordampe. Ja. For at kluden den kan blive tør, så skal den bruge noget energi for at komme af med det vand her. Ja. Og den energi, den tager den fra sine omgivelser. Ja. Og omgivelserne er, lige nu har vi tvunget til sodavand. Sodavand. Det er sgu da smart. Der står det jo og venter på os. Ja. Jeg prøver at mærke. Det er faktisk ikke helt om det her. Altså, det er ikke fordi, den er super kold. Nej. Det kan sådan lige gå, men af hvor varm den var før, så er det ret godt klaret. Hvis du skal give den her metode karakter, hvad får den så? Får nok 6. Det virker. Det er bare rigtigt. Det tager rigtig lang tid. Hvad tror du, vi skal nu? Hvis vi nu graver et dybt hul, kunne jeg forestille mig at lade nogle sodavand ned, dækkede det igen, og så ventede sådan, det ved jeg ikke, 5 timer. Så værsgo. Kan vi godt grave her? Der er jo en sandkasse derovre. Vi smutter over til sandkassen. Solen varmer hele tiden jordens overflade op. Det er du ikke i tvivl om, hvis du ligger hånden på en varm sandstrand. Men hvis du bare graver lidt ned, hvor solen den ikke rammer, så kan man faktisk godt mærke, at der er lidt køligt dernede. Det kan vi bruge til vores fordel. Hvor dybt skal jeg grave? Hvor kold skal den være? 10 grader? 10 grader, ja. Så er det 5 meter cirka. 5 meter? Jesus Christ, mand. Vi har ramt bunden. Kan vi finde dem igen? Ja, det kan vi godt. Ja, vi stikker bare spaden ned, hvor hullet er. Ja, og så er det bare at vente, til det bliver koldt. Ah! Jeg hælder det. Det ligner jo... Er det nogen, der har taget dem? Oh my god. Hvis man efterlader sin hemmelige skatte, gravet ned på stranden med et stort kryds ovenpå, som vi havde gjort, fordi vi var idioter, hvad er der nogen, der kommer og hugger dem? Den her metode, den får 0-2 i min bog. Jamen, den er dumpet. Den mødte ikke engang op. Minus 3. Jeg gav dig en udfordring. Ja, det gjorde du. Design en maskine, der så hurtigt som muligt kan køle en sodavand ned. Og jeg glæder mig til at se, hvad du har lavet her. Ja, jamen, vi har maskinen lige her. Den er dækket, fordi den er simpelthen så episk. Vi smutter bare. Er vi klar? Det er en flamingospand. En flamingospand, lige præcis. Men det er ikke spanden, der er vigtig. Prøv at løfte låget på den her. Ja. Inden i der har vi simpelthen et 5 meter langt kobberrør. Røret det snor sig rundt nede i bøtten, så det har så stor som muligt overfladeareal, hvorfra der kan ske en varmeudveksling. Og for at den her udveksling den er mest muligt effektiv, er der behov for et materiale, der leder varmen så godt som overhovedet muligt. Og derfor bruger Johannes kobber. For at få det til at gå endnu hurtigere, skal røret gøre så koldt som muligt. Hvad laver du, mand? Med is rundt om, så bliver det koldt. Men vi hælder også noget salt i, der tvinger isen til at smelte, fordi det får et lavere frysepunkt. Og når isen smelter, så bliver den nødt til at bruge noget energi, og derfor bliver den koldere. Den tror jeg er rigeligt. Det er fint. Oj, nu kommer der lidt salt derinde. 28 grader. Det er jo virkelig ikke lækkert at drikke overhovedet. Så kommer det ud. 4. Det er koldere end et køleskab nu. Du får lov til at smage. Skal prøve? Ej, den er god, men det er bare ikke noget at bruge sig. Og det har lidt næste smag af kobberrør. Vi skal give den her karakter og den her løsning. Jamen det er 10 ud af 10, 100%. Du har jo løst opgaven til punkterprikke. Den er kold, det går hurtigt. Men hvis vi skal være ærlige, det er ikke optimalt det her. Det er også lidt træls at slippe med på en strand. Vil du have en tår? Nej tak, du kan bare beholde den der. Det andet tror jeg til gengæld, man kan få den ordentligt koldt. Det er jo smart. Det er sgu da en meget, meget bedre løsning, ja. I stedet for alt det der mærkelige, vi gjorde. Hvis I godt kunne lide den her video, så husk at smide et like. Og nu når jeg er dernede og liker den her video, så abonner dig lige på kanalen, fordi det kommer en hel masse fedt
videnskabsindhold. Hvis I vil se, hvad jeg laver, så er det et link til min kanal lige nede i bio. God dag. Det smager altså ikke godt, det her. Rigtig dårligt.